Yo guys, og velkommen til. I dag skal vi fucking gamble. Du lægger 3,5, ikke? Nej, jeg har lagt 5 jo. Jeg ændrede det til 5. Ja, det her, det er lige meget. What the fuck? Matche med den og med hans. Og så tager jeg det Sats over for mig også. Goofy. Og der er sådan en main character. En Goofy. Den her, det er 11. Sip. The fuck? This is Umaraisu. Umaraisu from the Japan. Vent. Den skal jo vendes først. Jamen, lad mig lige vise ham det endnu på Vintage. Ja, men selvfølgelig ser det mærkeligt ud, når det ikke er vendt. Abomination. Hvis jeg kommer på arbejde i morgen, så ved jeg ikke, hvorfor. Det kommer til at smage godt, jeg ved ikke. Jeg er Rainer. Jeg skal være sukker i. Det er så Hvorfor bare det? Hvorfor lige lignede det, at der stod... thank you. Sriracha. Det er den rigtige Sriracha, ikke den der danske super. Hvad siger vi til det? Okay, vi hører dig. Jeg har også Siger vi. Har du den der? Det ser lidt sådan ud. Det ser lidt sådan. Den her. Hvordan fuck har du brændt det på, fætter? jeg brændte det lidt på. Hvad er forskellen? Det er fint nok. Jeg kan godt lide Nå, der er en fugl på. En omvendt fugl. Jeg tror faktisk... Jeg kan heller ikke se forskel på det. Du kan smage forskel. Tak. Du kan smage forskel. Det er Dano Asian. Bare lige så ikke, lad mig bare få det der. Lad mig lige prøve det der. Bare drik ud fra flasken. Ja. Classic. Ja, værsgo. Yes, boss. Meget slemt. Er den det? Jeg ved, Spider-Man bliver brugt. Anyhow. Ja. Jeg tager Iron Man. Bro, Spider-Man i alle games, han er bare broken. Var det også det, du kommenterede på, at de Jeg kalder det lige squad lige her. Jo. Mit four-man squad. Jeg tror, det var det. Gambit, Det tror jeg stadig. Wolverine, Iron Man, Dr. Doom. Ja, okay. Var det de spillede på scenen? Det tror jeg. Ja, de spillede to champs. Den ene var sådan en stor gut, og den anden var sådan en lille gut med 2 pistoler. Og så hver gang han brugte sit ult, så lavede jeg den der. Så lavede jeg den der. Var det Hitmonkey? Det ved jeg ikke. Hvor skal du vide det faktisk? Og Guilty Gear, eller hvad? Ja. Jeg tror, det var Guilty Er du typen, der kommer til at mene Miss Marvel? Ja, det er han. Ved du, hvad han spiller, når vi spiller Marvel? Ja? Når vi spiller Rivals? Jamen, der mener han... Hvad fanden var det? Squirrel Girl. Nej. Jo, bro. Var det ikke... Hvad hedder den der healer der? Invisible. Nej, Invisible Girl. Danmarks største guner. Det er markedsføring. Rikke Karen. Det er markedsføring. Ja, jeg forstår det godt, men det er bare sådan en sjov måde. Markedsføring, hvad gør Han prøver på mod sig selv. Gør sig bemærket. han tager billeder, så han kan se vores kort, bro! Nå, hvad er blinds? Er det 5-10? Hvad betyder det? Eller er det 10-20? Det er 10-20, ikke? Jeg skal jeg tage koden? Nej, der skal være en død bunke ved siden af den der bunke, fordi hver eneste gang du dealer, så skal du brænde et kort. Ha' sådan en her åben på din telefon, så du kan se, hvilke kort der er gode. Det viser dig i rækkefølge, hvad der er bedst, og hvad der skal have. Jeg dealer. Og hvad så? Skal du være med, eller hvad? Nej, jeg dealer. Ja, dealer. Skal du bare deale? Skal jeg lægge parter ind så? Jeg er out. Det er mig, der... Er det mine parter? Ja. Jo, chat. Vi er rige. Nå, vi sprang en bagdog. Yes. Jeg har jo lagt en. Hvad? Har du lagt 20? Hvor fuck har du taget Det er hans. Ja, han er big man. What the fuck? Bare lige låne den. Okay. Jeg er din revisor. Ja, det er min. Ja, fuck. Det der, det er 5'er, ikke? Jo, 2 femmer. Men han er Du big 20. juice. Ja, du skal lægge 20. Hvad fuck, seriøst? Der er ikke tilbud. Nej, det er det. 3 for 5. Og så er det din tur igen, så skal du enten check eller... Eller raise. Mange er gode kort. Eller lave en Ario Fold. Ikke det der. Hvor meget? 50. En halv trailer. Ikke også? Altså, hvis jeg fandt ud af sidst, hvis jeg lagde 1000, så er det den, der gider at spille. Bare læg 2. 1. Du skulle vende om. Hvor skal jeg vinde nu? Ja. Okay. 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 Var det godt? Ja. Det var godt det. Chat. Kan I se det, chat? Hvad så? Vi har straight flush, Det er chat. meget start, ikke? Nej, det er mig. Nej. Jeg tjekker. Hvad betyder det?
Hvad var det nu check betyder? Det betyder bare, at du ikke gør det. Ja. Nå, okay. Jeg er racer. Med 100. Nej, der gerne vil spille Diablo, hva'? Vil du gerne spille Diablo? Ja. Seriøst? Ja. Så fuck yeah. Ja, jeg går all in pizza. Fuck, det er sjovt, jeg bare over Nu det. skal du lægge en kort igen der. Hvad? En anden bunke kort. Det her. Gør det et par gange. HBO Max brillerne. Fucking arbejde. Circle K briller. Hej, damer. Nej, det er godt lige. Arne. Jeg er ude. Nå. Hvorfor? Nå ja. Du rejser den. Er det kun mig og ham? Ja. Det er meget muligt. Kom bare det. 400. Hvor er mine 500 chips? Oh shit, er de så? Jeg tror, han har gode kortchats. Det kan du med. Kan jeg det? Hvorfor? Jeg har callet. Nu skal du Nå. tage den først igen. Læg den der, så vælter den ind op. Oh Yep. my god, det er den, man. Det er GG. Fuck kan du have, man? Jeg kan alt. Jeg har alt bedre. Hey, kom lige med nogle af de der chops, mand. Jeg kan ikke tage det der seriøst. Ham derovre, mand. Fucking John Joanda, mand. Der ligger den. Mener du det? Ja. Så får jeg for meget øvning. Nej, nu er det Du kan mig, ikke? Jeg vidste, han Jeg speedrunner den hjem. Jeg vidste ikke, han havde en skidt, mand. Så hvad var nu eller noget? Jeg havde et par. Ja, fordi han lavede. Jeg bliver så også. Sygt nok. Okay. De her er blandet, så skal jeg bare give. Fuck, get your money up, not your funny up. Hey, jeg dealer. Køb noget til dig selv. Køb noget lækker til dig selv. ASMR. Asmir. Bland dem også med hånden. Den der kan godt være lidt... Prøv at høre ham, G. Prøv at høre ham. Prøv at bestemme over dig. Det er mig. Nej, nu starter. Du skal lægge den op, Ryan. Små 10. Er det mig, der er småblandt? Du skal bare lægge... Nej, du skal starte med... Hvad? 10. Nå, har du Ja, Jeg har da 10 for dig. Jeg er blandet. Skal jeg have briller på? Skal du gå til Louis Nielsen? Master Gunner. Den start, det var muligt. Jo, småblom. Det er 1000, ikke? Du sagde, du på lade lægge 1000 ind. Læg 1000 ind. Har du så god kortfælder? Har du været spillet? Eller hvad? Spiser du bare chips, mand? Ja, jeg er out, man. Jeg chipser den, mand. Tog du til distortion? Hvad kan du have indtil videre, der er godt? Hvad kan han have for det? 2 sekser. Men det har jeg. Seriøst. Ja, du er out. Jeg er ude. Det er simpelthen jo, vi spiller spille Mafia. Nej! Vi ligger os. Sådan der. Vi hæver! Nå, okay. Er du ikke nå, mand? Banken er lukket. Snakker sådan, at han sparer til mere. Skal den der tilbage, jo? Banken er Det er lukket. ham, der Nej, er fordi han lagde også 100 før. Det var fra sidste runde, det her to. Nej, bro. Nej, det er nu. Han har lige lagt den nu, mand. 100? Ja, han har lige lagt den. Din fucking... Okay, Han prøver at stjæle min Prodigy. Det er ikke engang dig, der har lagt Hvad laver du nu? Bare læg den der. Hvad laver du, mand? Jeg samler på den. Nå, der. Læg det lige der, mand. Det er ham, der kommer til at stjæle. Det var en tyrker, mand. Bro, hvor mange er der der? Et par tusind. 1, 2, 3. Hvor mange er der? 6. Ja, bro, jeg lagde 7. Der mangler 1. Der mangler 1, din fucking 20. Der mangler 1. Jeg hævde lagde 3. Nej, han lagde 3. Jeg lagde 4, G. Jeg sagde, jeg hæver med 1000. Din fucking 20.
2, 3, 4. Ja, det er 3 i hvert fald. Ja, jeg lagde 4. Sidst andet. Jeg lagde 4. Okay, nej, så mål jeres stack nu. Mål jeres 1000 stack så. Hvad skal vi måle, Ja, det G? er min 1000 stik. Vil du bare have, at vi skal måle pik eller hvad? Ja, okay, den er lige stor, og så har du lavet jo. Din artdom, mand. Men det er næsten bailet, G. Regning. Oh my days. Der ramte den, hva'? Yep. Jeg har ikke noget. Lad være. Jeg har ingenting. Fuck, det er ikke godt. Bare lad den ned. Kom med ham, jeg har sagt. Jeg er bange af bordet. Jeg gider ikke tage dine fingre. Fuck det der, man. Okay. Det er okay. Hvad skal du gøre? Hvad, bro? Hvad er der? Hvad er der? Spil med, når du har nosser selv, G. Tror du, Palamo gør noget herovre? Der er ikke bare ind igen, jo. Du kan jo ikke købe Bro, ind igen, jo. bro. Jeg er lige en. Vent, er det ikke Jeg har sikkert? Jeg har stadig part. Du mangler de her kort. Fuck, du bailer mig der. Fuck, du bailer mig. Hvor er det her? Ligesom de der mælkesnitter. Ja. Hvorfor er den her? Han er dealer konstant jo. Det er han der. Det der, det viser bare, at du er før i småvej. Det er dealer. Hvad laver du? Når du tænker, mand. Er du med, eller? Ja. Når du har lagt? Nej. Okay. Big boy. Small blind. Adio. Skal jeg lægge parter i den? Nej, det. Lægger du musik? Jeg lægger 500. Hvordan du ikke bare spiser mig sådan? Jeg tror, 500. 500. Hvad har vi spurgt om det derovre, eller? Det ved jeg ikke. I guess. Ikke det der re-race. Ikke lav ligesom mig. Oh, thank you. Sådan. Ja. Semidag. I to er out, ikke? Jo. Stærk spiller. Det er... Jeg har sagt, han er god. Stærk spiller. Det er dig. Ja. Check. Prøv at tænke at spille sådan rigtig mod pros. De tager fucking lang tid. Gør de det? Ja, de sidder bare sådan der. 2000. Jeg tænker, hvad fuck skal jeg have? Og så laver de den der. But why would he race now? But why would he race Slap af, Helmut, mand. Og der er en ring content. Phil Helmut, mand. Hvor meget har du lagt? But I don't know why he plays like this, you know? Like, Det er da også 2.000. 2.000. Skal jeg så sætte den her tilbage? Nej, det. nej. Jeg havde vundet den der. Hvem vandt? Jeg havde straight, mand. Gjorde jeg? Fuck, jeg havde straight, mand. Altså, hvor meget får han så? Altså, Ja, skal vi lige regne ud. Nej, fordi jeg har mere end ham. og der er flere mænd. Ja, det er ikke meget, det. Så du får det, han har, eller hvad? Ja. Venlig. De ringer ud fra Danske Bank. Oh my god, bro. De spørger om det er hvidvask. Er det tæt ordentligt, mand? Du skal give jer 500 i stedet, tror jeg.
Man kan klippe, mand. Man bliver klippe. Bro, real life clip. Selv min partner. 1, 2, 3. Selv min fucking partner. Så er lige broke. Det ser lidt sort ud i hvert fald. Nej, mange tusind. Nej, han har 1000 også. Det er det, så jeg skal bare lige få den vækst. Han skal veksle. Ja, jeg kender en, der kan vækste. Mr. Bankman. Ikke mig, i hvert Hvor er min revisor? Hvor er min revisor? Holy guacamole. Må jeg lige få sådan en tus der? Holy guacamole, G. Oh my days. Skal jeg have de her parter? Den der. Jeg kan nok aldrig lave comeback of the Det er det. Så kommer det at spille til at vare indtil klokken 3. Det er det. Så får jeg en P. Prøv lige at vækste den her. Så får jeg endnu en. Så hvor er det? Ja, Når der kun er en tilbage. Nå, Eller når folk ikke rigtig gider den, ikke?